Nå, og det er du før, Gerhard? Ja, før. Den 1.9.1906. Og du er født her i Kurs? Ja, ja, jeg er født på at ryge her nærmest. Nå. Men har været en barndom her i Kurs. Ja. Du er født her ellers at bo der i det og her i Langgade i ja, ja, ja. Ja, der kaldte vi jo Vejen til Moseby. Ja. Kan du fortælle lidt om, hvad du har oplevet sådan? Hvad du var, hvor mange børn, hvor mange søskende I var? Ja, vi var 8 søskende. Og jeg gik i skole til jeg var 10 år. Så flyttede vi til Moseby. Jeg har et kalkværk der i et par år. Og så flyttede vi her. Hen her. Her på, der er kaldt det Kurs Mark. Det var så til jeg blev konfirmeret. Og så kom jeg op og tjene. Første uge på Kurs hedder til en løn på 250 kroner for år. Og derefter kom jeg til Øster Pilgård til en løn på 400 kroner, men så skulle jeg samtidig malk de andre pilgårdstyr, og det var 10-11 styk, 3 gange om dagen. Og så skulle jeg helst arbejde. Ja. Så det var jo ikke sådan, at nu de kunne blive folk i dag. Det var nu med, at I kom op klokken 5 om morgenen. Ja, ja. Og så malte vi malte om aften klokken 7:30. Så var vi far, det var 9 ting. Så kunne man godt være træt. Hvad sådan her, når det var arbejde, det er fra klokken 5 og så til klokken 8, der er 9 stykker, så har jeg haft en lang mæspause? Eller? Nej, det har jo bare om sommeren. For 1. maj til 1. september, der har vi en times mage. Ja, så har vi en, der var ingen pause der. Ingen formæspause eller andenmæspause? Nej, nej. Det gik i et. Ja. Og jeg har lige en spisepause, det var 16, altså nu er jeg inde i skug og malk herinde. Jo. Ja. Jo, ja, men om sommeren, det første år, jeg var i Pilgård 2 år, det første år, der har vi til klokken 8:30, der er ikke jeg i marken til klokken 8:30, og fuld af de ejer af hesten, og så skulle jeg hjem med hesten af, og så skulle jeg ud og malk. Ja. Så det blev jo en jeg over lidt ting, men ja, der var ikke så. Ham med forkulten af, jeg så aldrig, at vi skulle. Jeg skulle rejse hjem før, men der var jo ikke uden knæt der, så. Hvad er sådan en klokken der, og nu tager den i stykke? Rejste de så i byen, eller? Ja, vi skulle i sang, byen. Eller? Ja. Så var der en jorden, vi skulle snurte op igen. Ja. Det var nu med, at I skulle komme over, eller nogen dag? I skulle nej, det var jo så. Det kunne jeg træffe lurede af den. Og så har vi fri, var 3 søndag. Du er 3. Ja. Kort. Så er jeg fri ved 3 søndag, ja. Ja. Jeg flyttede til panden til 23. Nå, jeg tror, jeg er 23. Ja. Nå. Og så var jeg heroppe til marts. Jeg tror ikke, det går rigtig godt for panden. Så købte jeg jo til Nordsjøen. Nå, på Blokhus. Ja. Så der var jeg så til november dernede. Og ja, vi har. Ja, vi lavede alt muligt. Ja, vi har faktisk en cykelstal, vi har hestestal. Der kom folk jo tyren med heste. Vi har jo 3 stal. Og så stalte de jo af. Folk, der kom op og skulle op, op og stregen op til hav? Ja, der hav, ja. De stalte af her på, ja. På hoteller. Og det ser folk, der kom fra Aalborg og sådan forskellige steder? Ja, de kom også herfra. Og de kom Aalborg fra. Ja. Men de kan jo tyre nu. Ja, de kan tyre i jump og fjerde. Ja, fjerde unge. Så jeg mange unge. Ja. Og så skulle de have stald af. Og så var vi far til at også bagfra. Og på hesten ned, så fik vi 25-50 øre i drykkerpenge. Jeg får bare løbe med. Ja, det var, penge var en tur stue, der kom. Nej. Nej. Og så har vi cykelstart. Vi har samtidig 2 hovedcykler i. Og vi stod ude i vejen og tog cyklen, for der var jo Klitgården, de har jo også cykelstart. Ja. Og der var du med for. Jeg kom først. Du var med kom først. Ja. Og der var mange lort, vi opad gamle Rens, og der var jeg Rens på.
Der lå de som de i lunch. Uk, sådan. Og så da potteren heroppe, han tjente det på Stedgården. Jo. Og så fik jeg nogen til at prikke hul. De prikker hul og tre cykler. Nå. Og pomterer dem. Nå. For de skulle... De skulle flyve godt, det var det. Ja, det var de kunne høre. Baldet, ja. Men det blev jo mildt at have begge 60 kroner i by. Det var jo mange penge, det gør. Ja, det var mange penge. Det var jo, at de er en 4-25, net nu er 4-25 større. Ja, det var 24, så. 24, ja. Hvad så siger du, færre var færre om? Ja, så kom jeg til Brøver. Og så flyttede du ned i Østerbro, ned til Peter. Ja. Det var så i 5 år, cirka. Så blev jeg gift. Det var i 29. Hvad så? Købte du så Huxil? Ja, så købte vi den her Søby. Der er en om det her? Ja, det er Wilhelmbo. Ja. Og det var, ja, det var jo en fetøl, så har vi to kyr og en gris. Og så om et år, det første år, der kunne jeg undgå til kontrol. Jeg skulle i fagfinde mig, og jeg skulle heroppe på parkettfabrikken. Det vil sige, at du var på parkettfabrikken. Det bjørn med dig, om du har gjort det, om du har lavet dig ind om det. Ja. Det var sommeren, og nu så var jeg vinteren. Der ikke er ikke i pilven, at jeg har brug for mig. Så ikke er der ikke for 2 kroner om dagen. 2 kroner om dagen? 2 kroner om dagen. Det var for en par timer, som har taget været. Det var for om morgenen er væk i dag, og så til de har fået det mellem mig. Det var hele dagen for 2 kroner. 2 kroner, var det sådan en almindelig dagløn der i går? Ja, det var sådan på gården. Men nu har du set, du var på parkettfabrikken der om sommeren. Hvad kan vi tjene deroppe? Vi fik 70 øre det første år. 70 øre i timen? Ja. Og så har vi 10 timer, vi mødte klokken 6 og holdt af klokken 6. Men at jeg kan med det 20 traktorer, så ned hvor tør vi, så 20 til klokken 8. Og om så, det var et sommer, der 20 i 7 søndag i træk også. Nå. Der fik vi fik 25% ekstra nævn for i første aften, det var 2 timer, så fik vi 50%, og så kom vi højere op, så fik vi 100%, og det var søndag 18, men så det var jo... Så 100%? Ja. Det vil sige, at de 7 uger er nu, at alle af folk de er fri, og de var tyde til hav, og så lå I heroppe ja. I Frejsemosen. Ja. Du ser, at du tyde traktor, det var ude det var ude i Frejsemosen. Ja, det var ude i Frejsemosen. Smuld op og så... Ja. Til tør og til raketterne. Ja. Jeg var med til for det første, der første snuk, de gik op til raketten. Hvad tid blev der egentlig bøge i raketfabrikken? Der blev bøge i 1925. Nå, det var det første, der blev bøge her. Det var det første, det var raketten, der blev bøge. Før en dag, der var jo tør, men de sprøjte jo også i Uholmen, de blev jo ved. Der blev bøge i 1925 på et eller andet tidspunkt, kommer med fra og hørte, at de sprang i luften eller brændte. Ja, nej, der sprang i luften, og det var 1933, det første jung 9, og der blev mindt for at slå ihjel, og så en Jens Thorn. Ja. De blev slået ihjel, og det var under, og han blev også, for det første snuks, vi har lavet, det blev tjøret op, hvor den forbarketten og lå i en døgn. Og der kom Peter Lorfer op og skulle fræse det op igen, for det var for ro. Ja. Men jeg havde vist lige ord, så havde jeg lov at skrive ned og se den. Og så kom han op og fik en omtrent frist op det hele. Det er første jungen. Og så har jeg købt dit, og det var mit helt, har jeg købt et gammelt eltværk, der lå her til høver. For bræ skyld. Nå, det var nu, du skal have brækket ned til fyre med. Ja, der er 20 kroner for med en hånd. Så har jeg vist nu, om for med en nævn, vi er jo mere sulten imod den til frokost. Ja, så kunne vi godt spise de fleste af de 20 mellemmer. Ja, så kunne vi godt spise de fleste af de mellemmer. Det har jeg også gjort, det var mit helt. Og så tændte jeg, nu der går op til for, jeg har vagten deroppe. Jeg snakker med ham der klokken 11. Jo, så tænkte jeg, nu lader jeg gå op der. Men så
har jeg jo så lidt mellem mig, og så spiser, så tænkte jeg, hvis nu du kunne hen der, og så kunne du få ferie med at brække det ned. Og så gik jeg derhen, og så opdager jeg, at de lette dampbuk, så vidste jeg, så stoppet. Og så lige med et, så blev jeg løs ned for neden, ild, der blev ild, og så kom man lige uden uge, tog det her tykt tak, det var lav og beton og bække og skidt. Ja. Det var uden uge. Så jeg løb over cyklen derhen, men jeg fejlede cyklen, jeg kom ind på dem i dag uge. Jeg fejlede cyklen, og løb den derhen. Og det var klokken 1, da jeg gik. Mm-hmm. Og det var godt nok grimt for at gå der, når jeg nu tænkte sin forlå der af, og blev brændt op. Du så ham, men han kom en uge? Nej, jeg så ham ind, men der var vis en af dem, der sikkert så, der var ansøgt for ham. Han var helt brændt op. Ja. Det var Marie Thorns, Jens Thorn. Han blev også slået ihjel. Jo, han var oppe i Aarhus. For han var en trap ned nu. Høj ham. Ja. Han var oppe nu sigtede han der, sigtede det. Ja. Og for han var så nede næst. Så han nok vidste sig, at der krattede. For det var jo nogle rør, det blev blæst ned. En rør. Ja. Der, så han jo krattede. Og for luft. Og der. Så jo, ingen vidste, hvad han jo var. Så var direktør Jørgensen, han blev også nu på. Ja, han kom ikke i maskinen. Det så maskinen var maskinrum, eller der trækker. Og der blev han slået ned i det. Og så Knud Christensen? Ja, han sprang op for det etage, som forvar. Han sprang ud af vinden ned i sådan en dynge ud, de kaldte det, det var de ud, de restaurant. Ja, ja. Han fik ørenbrændt over, ja. Jeg kan høre, Marine Sandren, de boede i Davai pensionat. Ja, de lå lige der nord for raketten. Ja. Nej, østen for raketten. Østen for? Ja. Nej, ja. Østen og nord for, det ja. Lå her. Ja. Hun er ikke ude med mælk i en kaj og små på ham sådan. Ja, det var lige der. Det var sådan varmt der. Det var det. Så der var Hjallup Mark. Det var første juni. Det er sådan cirka 50 år siden. Ja, det var det første år. Det var første juni. Ja. Ja. Nu siger du, at det blev bygget i 1925. Ja. Og før en dag tid, der lå der fire eltværker, siger du. Her. Nej, tre eltværker. Store lå her, og så lå så et der oppe på marken, og så lå et væsen for vand, der går til løbet. Jo. Og det blev kørt op med en maskine, sådan en lokomotiv, der blev fyret med kul. Sådan når jeg den tål sådan, han kører hvis det er en. Og Niels, nu kalder elektrikeren. Ja, elektrikeren, ja. Det var bestyret lige på elektrisk. Ja, det gamle, ja. Ja, han var jo åben mange år. Var han på arbejde samtidig med, at der var elektricitet? Der var elektricitetværk, ikke? Nå, det var før, det blev bygget. Elektricitetværk, det blev jo Brix, jo. Ham, der har eltværk. Han der har eltværk her. Ja. Var det Brix, der har de tre eltværk her også? Ja, ja. Nå. Det var Brix. Ja, det var da. Ja, han var da for at lede ud. Men jeg var ikke nøbe. Jeg har min nøbe fra København. Han var jo også med i nu kun her. Men det var da Brix, der lede. De har mange hest. Når du kommer op, så kan du lige se hele stald. Det er som... Ja. Vi kan prøve at køre hen og kigge. Ja. Nå, vi holder lige op for det der, du kalder stallen. Du ser, de har 30 hest. Ja. Hvor brugte de alle de hest til dig? Dem brugte til. Der skulle jo nogen for tipugen og nogen til at tyre tørn. Og de gik til... De tyre tørn op i brug. Alle tørn blev de transporteret til Åbibro, til banen? Ja, det gjorde alle der eltørn der, dem. De kunne nok købe nogen, men de blev købt til Åbibro. Det var flest bag hest, der gik der. Du ser også, at det gik en tørrebane. Det lå en tørrebane heroppe i Skærvok, helt ned til Fredenslund i Malsbæk. Ja,
Og der var så sådan en stor vund, og inden der havde en år, og der blev de tyret op, og så blev de tippet ned i skib. De havde kaldt det skib, det hed Fulton. Og det prægede folken, dem der var, de prægede de til Aalborg, oppe hjemme på Rygeord. Knud Skår havde været med til det. Knud Christensen? Ja, havde været med til det der. De stakkede dem frem. Med Fulton der. Stod op på skibet der, og så... Ja, så stakkede dem frem. Der var ingen motor. Og de stakkede dem frem. Og... når der var ung, der gik vi der nede på Fredenslund og bare i Ryge. Og der var Søjbud. Og der lå Skrov og Fulton. Det var jern. Nå. Men hvad der var til at sige, det var andet. Men Skrov lå dernede. Og det siger, det leder det andet op? Det var andet. Det er godt have, det var jo i krig. Ja. Men det lå der. Og dæmningen og så blev de så de troljer. Ja, de blev læst med grebe op på marken, og så ja. Helst tippen i en ramp. Og de blev mange, de lavede jo også en del tør herovre i det, vi kalder det er Kolmosen. Nej, det er Løgusmos. Løgusmos, det er det, de kalder Helle, de har det. Nej, det er Nordenflod. Det er længere Nordenflod. Her lavede de tør, og det var som en polakker om sommeren. Det var hus hernede, de kaldte polakker. Ja. Det ledte også her nord. Ja, han tog ned i ret stil. Nå. Men det var som en polakker. Var det beboels til dem, der arbejdede i mosen? Ja. De var nok i et rum nærmest, for de læste tørn, og så trillede dem, der skulle i troljer. Der var en ramp heroppe, det var sandstinden også. Der var benævende, de kunne jo ikke søge derude mosen. Der lå i spor. Nå, det var wood. Det var wood der i gang. Ja, det var der. De blev tyret op på sådan en ramp. Det brugte de også her til at rykke de troljer. Midt for at have trælt op, det var som andre jorda i går. Her var jeg jo heroppe. Og så polakkerne, de læste bordene. Det var sådan en skavlbord. Ja, sådan en skavlbord. Og dem læste de. Og så trælt maden op og tippede dem i troljen, og så blev de. Jo, det ser jeg, at de bare trælt hele tiden. Ja, de bare trillede. De satte en bord, og så tog de en anden og trillede, og så var der læst, mens de var. Ja, altså, der var sådan en slis, der lå op, sådan en lang slis op, der var sat op, hakket fast i troljen. Det var sådan et træ. Der var ingenting til at trække, det var mere end det, man havde skubbet. Nej. Det kunne de nok da godt. Ja, det kunne de da, men ja. På sådan, det var da her i Starbæk, det der. Ja, men det var det hele, jo. Ja, det var knokkel, det var. Ja, det var knokkel. Nogle af de polakker der, var det nogen, der flyttede op, bare for at komme i mosen, eller ja. Var det nogen, der var flygtet fra kvinden? Nej. De var heroppe, de var også på Toftegård. Der var jo også mange polakker. De var her. Og så tror jeg nok, de rester med dårene, så tror jeg, at der var nogen, der rester... Og Lolla til Rosesund, ja. Og det er jo de unge mennesker også heroppe, dem der arbejder imod den her, om sommeren der. Og så når de kunne komme, de var far imod den, så rejste de op på Lolla og lavede sukkerro og hjalp til med det på sukkerfabrikken. Ja. Og det var, de kom mest hjem til jul. Nå, tog de så hjem til Polen? Nej, det var danskerne der. Nå. Polen er, ja, men jeg var inde direkte her. Polen, der blev ikke nogen polakker op. Hvor det siger, at det var nogen heroppe for, nede når de var færdig med tørresæson, så tog de også med dansk arbejde, det tog jo på Lolland. Ja, det gjorde de mange. Så jeg nu kokker sjent. Jeg var derude i mange år. Det var jo, men det var jo hovedet arbejde, det skulle friske folk, det skulle derude. Det var altså jo som til nogen rester ud, der kom igen, de kunne tro til
det var hårdt arbejde, jeg tror, og det var bare for sukkerfabrik. Jo, men det kan man egentlig godt forestille sig. Hvis nu, at de har sådan en 3-4 måneder i en knaldende varm her og knoklet, og ja. Sådan er nu de jo færdige med ja. Det, så skulle de over i sukkerovnen. Ja, men sukkerovnen, de var nok nu tunge at stå og slæbe i en tørn. De ja, var. Og de gik jo stærkt. Ja, du ved, det var jo nok at kort derovre. Og så knoklet, det var jo også med at grave tørn her. Og de blev i grav med sådan en gammeldags spor. Krumspor, vi kaldte den. Ja, som hjertespor. Ja. Nu ser du i Tjøteovi med de fleste, de tør heroppe. Ja, der var ingen barn. Barnen i Kors, hvad tid blev der anlået? Der var anlået, der blev åbent 1913. Mm-hmm. Og så blev den nedlået 1963. Der går, at der kom, der måtte de der Tjøteovi med tørren. Ja, ja. Ja, ja, så tyder han til hovedet med ham. Men så blev jo noget barn, og der manden blev lavet, der blev jo, de tager tog i gods, det var Viskab og Gård. Ja. Det er alt det gods, barnen blev lavet. Og så blev jo barn hernede, heroppe til fabrikken også. Ja, det kan jeg godt høre. Der var spor hernede, og så blev jo så godt. Med tørn, og så blev Lobanen helt ud til Udholm. Nå? Det er jo som, det er jo som, Pumslammer, det er. Det er jo Pumsjøen. Der var banen, der var to spure. Og der har jeg læst mange tør, og ja, der var en julen. Det er tørt over. Og det er jo jeg kunne nok læse, enten læste dem i Mosen, eller også læste dem i Barnehund. Og det var fra klokken 9, og så til klokken 4, så kom tog efter Barnehund. Det vil sige, at du arbejdede heroppe om sommeren, og så... Ja, det var som dreng. Ja, mens du var hjemme. Hvad ja. Var så med din skolegang ned nu, at du skulle læse dig? Ja, om sommeren gik vi ind i skole rundt to dage om ugen. To halv dage? To halv dage om ugen. Om vinteren gik vi 4 dage. Det var jo en to klasse skole. Det var 13 kalkværk. Det lå 13 kalkværk her lige i konten af Mosen, her bag omkring Mosen. Ja, og der lå et op, det var 13 kalkværk her. Der lå et op, der lå et mark her. Ja, nød for Sandstensfabrik. Så kom jo i 1918, der byggede de jo Sandstensfabrikken og lavede sten der. Og det er sørgelig af stierne, at der ligger husen, skittefaller over husen der. Ja, i Moseby. Ja. Jeg kan høre, vi bør så kalkværker, og så bør man få det der slatforretning i. Det er oppe i Moseby? Ja. Men det var ikke slatforretning, det var bare sådan et hus med sådan nogle andre på. Og så det var samme år, som Hansen blev bygget. Nå. Og der, jeg kan høre Søren Gaver, du ved. Hej, Søren Gaver, han bygget jo tømmesfretten. Nå. Og så det Anne Mortensen, det var retten. Og det var hun en gammel krog. Nå. Det lå lige der i svinget, på høvre højt ned ved svinget, der blok, der ved Carl Larsens. Eller. Nå. Det lå sådan, det var en god stien, eller sådan. Hvor var Stalvade, var det 1918? Ja, det var 1918. Og der, vi der var sådan med for stien derovre, for der var jo så mange, der ville have pænt stien, det var altså pænt. Brixens Ville dernede og bygge op, og ja, der er mange, der bygge op. Og nu er mange højt sat skat uden om, fordi du er, så Clayton kom jo derop, og de drak jo derovre. Clayton, det var ham, der var fyrbød nede på elektricitet. Ja, ja. Ja, det var så førn igen, for der var det en bø på det tidspunkt. Nej. Det var førn, det var der, der havde kommet herop på. Der var jo Leibro, det var også kaltensfabrikken der. Det var jo Leibro, men det var her til, og så det var, læger her, for det var med Henrik Kanten. Kan du have Henrik Kanten? Ja, det kan. Han var der nede, han var dernede og drev lejebrug dernede, og så det med to lads bo i, det var jo så stovhuset. Og så er det her, det var lang. Det blev jo, det var jo så lå og sagde i,
Og han kommer, de har sådan en gul hest, som sådan en stor stuk. Ja. Og det er Føgebøger Johans. Han kan godt nok gå. Ja, jeg tror jo, Hans, ja. Hans Nielsen, ja. Ja, han har en mor, Jad Anton. Han var hans første løb. Og der stod en stuk. Der er jo næsten ikke det drives, det. Nej, hvis han endnu ikke blev ældre. Nej, og så... Hej Greg. Mange tog, vi gik ned, du jo bare efter. Hej Greg, mange tog over her, og så svarer jeg til, når jeg gik helt stort, så sagde jeg, hvis du vil gå, så skal jeg kalde dig en hest. Men stukken var jeg ligeglå. Jeg var ligeglå. Jo. Nej, Polak kan ikke håbe. De strækker jo. Også som det. Det var to gange. Der gav de holdt uden stykke vest der. Og Sivs der, som siger. Der bor vi der. Og så kom de hen i forsamlingshus. Jeg var inde. Fordi de har skyldt dem, fordi de har skjoldt dem nu. Men de har så smidtkisten. De har smidtkisten, som vi kaldte. Det var, ja, det var en master til Jens Jensen. Nå. Hun var derhen og visiterede mig, og sovn for det var ham på Jensen, der var det rigsager der. Han boede nede i Korsko, der ikke var. Jo. Ja, det var i dag, og jeg er i politien, ham. Det var i sovn for den. Poul Jensen, var det Jensens svår i Jensen i Sisko? Nej. Poul Jensen var ikke uden en farhøjt. Men han blev jo gjort med en korsko, vi kaldte dem. Her mig dø. De har jo korsko. Nå. Og så blev jeg jo sovn for den. Og lige synes mig. Der er ikke. Så nær nu, Jan dø. Så tog de surt hat på, og surt fragt jo sådan og lang. Og så tjæmpen højt og pæmen i munden, og så spaserede de jo hen og skulle synge. Der var jo en uddokken, han skulle ikke synge. Det skulle de her to lige synes med. Ja. Altså, så fik de nok lige et par gibben ak her. Så. Ja, ja. Sådan gik det her tit mange gange. Ja, det var en mærkelig mor at bo. Ja, men så var det ting, der går. Og det var jo lige sådan. Der var jo også nogle udtår til at synes kostene. De skulle jo ikke synes kosten af hver ende, du var halv år eller du var kvart år. Så skulle de jo ikke synes kosten, for der var jo ikke... De skulle jo have et kosten fag, for så ikke helt i kosten. Sådan igen, nu søber Alfred for at have et kosten fag. Nu Alfred søber os? Ja, for. Ja, det er jo bagpæst. Ja, jeg skal jo have kosten. Og Pitte her, de peger og peger, har jo også kosten fag derhenne. Ja, jo. Dengang, der var jo noget skottene, du ved, dem, der har åbent ildsted, de skulle de op og kravle op i skottene, og så skrabe dem der.